Hej og velkommen til DigiPibi. I den her video der kan du lære, hvordan du kan lave din egen hjemmeside med programmet, der hedder Wix. Du starter med at åbne din internetbrowser og gå ind på hjemmesiden. Det er den første, der kommer frem her. Klikker du bare ind. Den her side den ser nok lidt anderledes ud, fordi jeg er logget ind i forvejen. Men du kan bare lave dit eget login, og det er gratis. Så det er jo ret fedt, kan man sige. Så klikker vi lave en ny hjemmeside. Så skal man vælge en skabelon til sin hjemmeside. Der er en masse forskellige skabeloner her med forslag også. Og kategorier er der også. Men jeg tænker, at vi bare starter med en topskabelon. Så jeg klikker her. Og så starter vi fra bunden af, så vi tager den første her. Her der kan du se hjemmesiden nu. Den er pretty basic. Og nu skal vi lige have gjort noget ved den, så den ser spændende ud, og der står noget tekst og sådan noget. Så starter med at klikke på baggrund. Og så er der en masse forskellige billeder her, forslag til hvordan baggrunden kan se ud. Og man kan også få levende baggrunden, som du kan se her. Med sne. Og så lige det der med at vælge, hvilken baggrund man skal have. Man kan altid ændre det her senere, hvis det er det, man har lyst til. Så vi tager den her. Ja, tager den her. Sådan der. Nu ser hjemmesiden sådan her ud. Så skal vi tage og tilføje lidt tekst, synes jeg. Det vil du gøre herinde. Vi tager den her. Så klikker man på den der redigere tekst, og så sletter vi lige det her. Sådan der. Og så skriver vi Katrine K, da vi laver det her til sådan på en måde en blog. Det her er bare en prøve med at vise, hvor Katrine K. For at lave teksten større, skal man lige markere først, sådan der. Og så kan man lave den større. Vi skal lave det stort og tydeligt, så folk kan læse det og ved, at nu er de på en side, der hedder Katrine K. Jeg kan bedst lide, at den sidder i midten, men det er selvfølgelig som jeg vil have. Du kan se her, der kommer sådan nogle linjer frem. De hjælper dig til at holde det lige, og sådan, så det ser perfekt og fint ud. Sådan der. Nu ser jeg vores hjemmeside sådan her ud, med stort flot banner, der står Katrine K. Og så tænker jeg måske, at vi skal pynte lidt. Vi tager og klikker ned under former. Der. Og så sætter vi en linje for at markere, at det her oppe, det er banner. Og bare for at gøre det fint. Jeg kan godt lige holde det lidt enkelt. Så den bliver bare sort, den her streg. Og så tror jeg, vi tager nogle pile, synes jeg så lige før. Vi tager dem her. Sætter på. Og også til den anden side. Så. Og der kan du se igen, de her streger kommer op igen. For at holde det lige flot. Så, nu ser vores hjemmeside sådan her ud. Og man kan også sætte billeder ind og sådan noget, men det lærer du næste gang. Det er altid en god idé at huske at gemme, for det er rigtig ærgerligt, hvis man glemmer det. Og så går det hele i vasken. Vi skriver lige Katrine K, så forklarer jeg lige lidt. Et domæne er det link, som man skal skrive ind, eller det link, man skal søge på for at komme ind på din hjemmeside. Sådan der, nu blev vores side gemt. Sådan der, færdig. Boom. Jeg synes, det her Wix-program er vildt grineren og rigtig godt til at lave sin egen hjemmeside. Husk altid at spørge dine forældre om lov, og tak fordi du så med.